Så, hvad så? Folkens. Skal vi spille noget Battlefield 1? Det er min første video, det her. Jeg ved med garanti, og jeg kan love med garanti, at det bliver pis, og ikke noget specielt. Og sikkert også pisse cringe, men jeg er ligeglad. Man skal starte fra en ende, right? Lad os se, om vi kan i det mindste få et kill. Come on, lad os få et kill. Uden at dø, ja. Det er også en ting, mand. Så jeg håber ikke, at den her recording kommer til at fejle. Som alle de sidste gange. Hvor jeg bare i stedet for filmede indstillinger. Og det er sgu lidt kedeligt, du. Nu er vi på mission. Blood Valley. Ja, let's go! Første kill! Fucking gas, man. Vi er langt nok ikke fra det. Never mind. Løb! Jeg er næsten død. Granat. Sådan der. Sådan der. Jeg ramte før. Ja, lad os se, hvad der sker. Ja! Jeg stopper videoen, når jeg dør, så vi kan overleve! Tre! Fire! Næsten.